Christian. Whoops. Hvad? Throwing supply beacon. Warning, you are leaving the mission area. Knæk. Ikke noget. There is but one. Send mig nu bare det dumme link. Hvad? Send mig nu bare det dumme link, så jeg kan nægge det af. Coordinates received. This is Pelican 1 returning to extraction radius. Pelican 1 arriving at coordinates. Wow! Nu er 380 mm Larsen er gået igennem. Nej! Nej! Der vidste vi alle samples. Ja, vi kan heldigvis hente det ned igen. Der er ikke nogen, der er gået ind i shotten. Sådan er det. Det er ikke en 380, så jeg vil ikke høre noget. Nej, okay. Fair nok. Du er kun en lille af dem, eller hvad? Nej! Jeg er trader. Jamen, i så tilfælde. Så stik! Kom så. Godt, ingen traders her. Traders should not get exits. Hvad er Michael? Hvorfor er du så Ja, langt jeg ud? kommer nu. Last in rank. Swanker. Pelican 1 beginning descent. Det er derfor, jeg sidder knækket så. Victory was never in doubt. Yeah. Ja!